Det må være en grænse, plejer man at sige. Men hvor skal den gå? Ja, grænser har stadigvæk stor betydning. Vi ser her i coronakrisen, at den ellers fredelige grænse, som den dansk-tyske grænse fra 1920, den pludselig kan blive lukket, og med store følger for mennesker nord og syd for grænsen, for deres liv og hverdag. Den dansk-tyske grænse fejrer i år 100 års jubilæum. Men hvorfor kom den dansk-tyske grænse til at gå, hvor den gør? Hvem var det, der fik størst indflydelse på det forløb? Det er emnet for min forskning her i 100 år for genforeningen. Ja, det korte svar er, at den gruppe, som fik mest indflydelse på grænsens forløb, det var de dansksindede sønderjyder. Det var en indflydelse, de udøvede gennem deres organisation, Vælgerforeningen for Nordslesvig. Det var især foreningens bestyrelse og tilsynsråd, som blev bestemmende for grænsespørgsmålet. Vælgerforeningen var ikke kun de danske sønderjyders politiske parti, men tilsynsrådet og bestyrelsen fungerede også som en form for parlament for de danske sønderjyder. Det var deres kompetente forsamling, som kunne udtale sig og træffe beslutninger på deres vegne. I efteråret 1918 blev det klart, at Tyskland havde tabt krigen. Og derfor blev Vælgerforeningens bestyrelse og tilsynsråd indkaldt til et møde den 16. og 17. november 1918. Mødet skulle holdes på Folkehjem i Aabenraa. Folkehjem var dengang og er sådan set stadigvæk de danske sønderjyders forsamlingshus. Det var danskhedens højborg. Det var der, man samledes, når store beslutninger skulle træffes. Den drivende kraft i beslutningsprocessen om, hvor grænsen skulle gå, var de danske sønderjyders førstemand, rigsdagsmand H.P. Hansen. Hvad skete der så i mødet på Folkehjem? Hvad ved vi om det? Ja, vi ved mere, end vi gjorde før. Det er lykkedes at fremdrage to kilder, som tillader os at komme meget tættere på, hvad det blev sagt og besluttet på mødet. Den ene kilde er et referat ved journalisten Anders Lebæk, og den anden kilde, ja, det er rigsdagsmand H.P. Hansens notater fra debatten under mødet. I begge tilfælde har vi altså at gøre med historiske kilder, som er meget samtidige. Hvad viser så kilderne? Ja, de viser, at det var en betydelig uenighed mellem de danske sønderjyder om, hvor grænsen skulle gå. Det var et flertal med H.P. Hansen i spidsen, som mente, at man skulle holde en afstemning om, hvor grænsen skulle gå i det nuværende Sønderjylland, det man dengang kaldte Nordslesvig, og der skulle man så stemme under et, sådan at det blev udfaldet af afstemningen i hele landsdelen, som afgjorde, om den kom til Danmark eller skulle blive Tyskland. H.P. Hansen havde selvfølgelig en klar forventning om, at det ville blive et udbredt dansk flertal i landsdelen. Men det var et mindretal, som ønskede, at man skulle gå længere mod syd. Og de ville have en distriktsvis afstemning helt ned til Dannevirke, helt ned til den historiske grænsevold, dybt nede i Sydslesvig. Og kunne de ikke få det, så ønskede de i det mindste, at den sønderjyske hovedby Flensborg skulle komme tilbage til Danmark, og det kunne man opnå, hvis man lagde Flensborg ind i det område, som skulle stemme under et, så håbede man, at det danske flertal længere nordpå i Sønderland ville være stærkt nok til at trække Flensborg med til Danmark. Men H.P. Hansen og hans tilhængere var klar over, at Flensborg, den var i 1918 blevet til en udbredt tysk by, hvor det store flertal af befolkningen talte tysk og følte sig som tyskere. Og derfor afviste de at få Flensborg med ind i området med afstemning under et. I stedet for blev der strikket et kompromis sammen. Det var det kompromis, som kom til udtryk i den såkaldte Aabenraa-resolution af 17. november 1918.
Og jeg var bestemt den, så jeg for det første, så skulle der være afstemning i Sønderjylland under et. Det var det. Det blev til den senere første zone ved afstemningen i februar 1920. Men for det andet, så skulle der også være en distriktsvis afstemning i Flensborg by og i de andre tilstødende områder af Sydslesvig, hvor det var et ønske om at få del i afstemningen. Og det var det, som så blev til den senere anden zone ved folkeafstemningen her den, i marts 1920. Så det var hovedindholdet i Aabenraa-resolutionen, og det var så det, som blev de danske sønderjyders grænsepolitik, og det var også den grænsepolitik, som den danske regering besluttede sig for. Og ydermere så var det også den grænsepolitik, som blev lagt til grund for de slesvigske bestemmelser i Versailles-traktaten fra juni 1919. Så man må sige, at den indflydelse, de danske sønderjyder fik, den bar igennem hele vejen. Tilbage til mødet på Folkehjem. Efter vedtagelsen af Aabenraa-resolutionen, så holdt H.P. Hansen en af sine store taler for de mange mennesker, omkring 3.000, som var kommet til Aabenraa fra alle andre steder i landsdelen for at høre nyt. Og han kunne så fortælle dem om Aabenraa-resolutionen og også sige til dem, at nu lå vejen åben for Sønderjyllands genforening med Danmark. En genforening, som jo så efter afstemningerne i februar, marts 1920 med et stort dansk flertal i første zone og et endnu større tysk flertal i anden zone, resulterede i den dansk-tyske grænse, vi kender i dag, og en grænse, som jo blev et resultat af den genforening, som blev endelig fuldbyrdet den 15. juni 1920 for 100 år siden.